Okay, så prøv lige at kigge herop en gang på vejen. Fordi vi skal lige have sådan en grundtrin i gang først. Og det er sådan, at man tager højre ben frem og højre ben tilbage. Venstre ben bliver faktisk stående på samme sted, men tripper kun der. Så man gør sådan her. Højre, venstre, højre, venstre. Frem med højre, tilbage med højre. Prøv at komme med en gang. Højre frem, højre tilbage. Højre frem, højre tilbage. Og det her, det skal I bare blive ved med hele tiden. Så det første, det siger sådan her. Det siger knap, og så ned på knæet. En gang til. Rigtig nok, kommer der en knap mere. Ja. Kommer der til på. Mangler vi det sidste. Det er venstre ben. Højre ben, venstre ben. Det er lige godt. Venstre ben. Yep. Så på et tidspunkt, der tæller jeg 4 for. Når jeg så rammer ind igen, så prøver jeg at åbne plakaten foran jer. Så vi siger 1, 2, 3, 4 og 1. Ej!